Godmorgen, Jimmy. Så er du godt? Ja, ja. Hej, Eva. Hej, Arne. Y er det halve af x gange 4. 3 gange 4. Du ved det godt. 12. Ja. Okay, stop. Men jeg vil gerne flyttes til midt og 0. Tak. Det er en sikret afdeling, det ved du godt, ikke? Ja. Rami, afdelingsleder. 017, der er med. Har du overhovedet læst hans sagsmappe? Han er farlig. 5 år siden opstår en konflikt med en af hans medfanger, Simon Hansen. Han dræber ham på stedet. Jeg klager. Du har ikke nogen cigaretter. Du er en fucking zoom! Hver dig, man! Handel observeret. Hvad helt præcist er det, der sker inde i cellen? Simons mor.